Oh no, jeg ved ikke om det her er en god idé. I så min sidste UFC video, og jeg var faktisk ret op at køre over den, og det gjorde mig mega excited. Sådan, okay, altså, vi skal have noget content med det her. Men problemet er bare, at det første, I skrev til mig, det var, at Johnny Boy, du skal spille online mod nogle boys. Du skal flække deres ansigter online. Så her hvor jeg er, Israel Adesanya, Iggy, som han bliver kaldt, mod legenden Anderson Silva. Så det skal nok blive super spændende. Han er sikkert et eller andet vanvittigt psykopat. Ja, han er level 28. Jeg er level 3 til sammenligning. Vi kæmper simpelthen i baghaven her. Jeg tror, jeg starter med at lægge ud med en lille no-emote her, fordi det er jeg altså ikke helt klar til at køre noget backyard fighting her. Så det skal nok blive sjovt. Det her, det kommer til at gå. Det her, det bliver ikke. Jeg tror, det bliver absolutely not a fun time. Jeg ved ikke engang, hvordan man toucher gloves. Han står bare stille. Afventer. Nu kommer han flyvende. Han går ind. Jeg er ramt. Jeg er død. Jeg er færdig. Okay, lige se. Han går bare. Han går mok. Hvad fanden skal jeg gøre, mand? Åh, han giver mig et hæl i hovedet. Han er jo helt... What the... Jeg taber. Jeg er allerede ved at tabe her. Hvad fanden skal jeg gøre? What the... Jeg har aldrig fået så meget en tæv før i mit liv. Okay, han står allerede showboarder. Han har det for sindssygt. Jamen, han slapper mig jo! Jeg skulle aldrig være gået online. Hvad snakker I om, mand? Han står jo og blærer sig og alt muligt. Jeg ramte ham. Så er det. Det er faktisk jorden, jeg ramte ham. Okay. Jeg giver ham lidt tilbage her. Bum, rammer ham igen. Han er rocked. Oh my god, han er rocked. Det er faktisk jorden, det der. Åh, pas på det. Au, for sat. Okay, nu er jeg rocked. Jeg skal passe lidt på her. Jeg er ned. What the fuck? Og så er det bare over, eller hvad? Det var ikke jorden, det der. Han var bedre. Han var alt for god, ham der. Det var ikke jorden. Det var unfair. Altså, han burde jo kæmpe om verdensmesterbælter et eller andet sted, ham der. Jesus Christ, man. Og så han flækker min ribben. Min ribben går i stykker. Jesus, rematch. Press and hold Y for a rematch. Okay, ja. Helt sikkert, det kommer aldrig nogensinde i liv til at ske. Jeg skal faktisk ud i menuen her. Report abuse. Overvejer jeg faktisk lidt her, for jeg føler faktisk, jeg blev abused en lille smule. Velkommen til UFC 4, ladies and gentlemen. Jeg håber, I vil like videoen. Jeg ved ikke helt, hvad jeg synes om det her. Det var... jeg synes godt nok, det gjorde lidt ondt, det der. Jeg synes, jeg blev virkelig misbrugt der. Okay, spændende sager. Jeg er lige kølet lidt ned. Jeg har allerede ved at miste min stemme 2 minutter inden. Jeg var lidt for op at køre over det der backyard wrestling. Det var ikke orden. Jeg har taget den samme igen, for jeg synes faktisk, han var sjov at spille med. Problemet er bare, at min modstander her, han har også valgt ham. Vi har begge 2-0 wins, så vi er lige dårlige. Så måske jeg har en chance mod ham her. Jeg ved det ikke. Måske jeg har. I don't know. Men nu er vi rent faktisk i en octagon. Der er en dommer, som rent faktisk stopper kampen, hvis nu min ribben knækker. Okay. Så jeg går ud fra, at det har været sådan nogle specielle rules før, hvor at hvis man bare scorede en knockdown, så vandt man. Jeg går ud fra, det er sådan noget. Okay. Ja. Så jeg har ham til højre. Der misser der. Det er mig, der ikke kunne ramme. Ja. Jeg rammer ham, tror jeg. Ja. Jeg får lige en albu der. Jeg rammer ham med en uppercut. Går efter sparket. Boom. Han rammer mig godt nok rigtig nasty her. Jeg er lidt træt af det. Går tilbage. Rammer ham i hovedet. Rigtig lækkert. Han rammer mig i hovedet. Jeg er nede. Oh my god. Ikke imod ikke her. Oh my god. Er du okay, boy? Okay, jeg straffer ham. A lot of pain. Okay, se. Hvordan har du det? Lad mig kætte en gang. Du har det ikke godt. Kæft, vi straffer ham sgu da. Okay, jeg er meget her. Okay, lad os se. Holder vores afstand. Jeg dodger sparket helt perfekt. Der kommer sparket. Han kan ikke lide det. Han bruger al sin energi her. Han går ind. Og så skal jeg counterstrike her. Han har brugt al sin energi. Okay, han havde ikke brugt al sin energi. Han har brugt meget af den. Men tydeligvis ikke det hele. Okay, jamen. Han har stadigvæk lidt mere energi, viser det sig så. Han havde lidt mere. Så kommer sparket. Bum. Jeg rammer ikke en skid her. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Slap him the best. Altså, de der albuer og ting og sager, han laver, det er pikket. Han bliver bare ved med at gå fremad. Hvad fanden skal jeg gøre? Jeg ved ikke, hvad fanden jeg skal gøre. Au, de der albuer. Vil du stoppe med de albuer?
Oh, Jesus Christ, de der overheads der, mand. Der, bum, overheads. Jeg også. Jeg kan også lave overheads. Boom, boom. Det er sygt der, det er sygt der. Kom bare, kom bare, kom bare, kom bare. Det er min første win online. Det er min første win online. Det er min første... Ah, det kunne have været min første win. Det kunne have været det. Det kunne have været det, men så går... Boom. Ej, okay. Det kunne have været mit første win. Det var det ikke, men det kunne det have været. Prøv at se, jeg vil lade ham... Han vader lige ind i den. Eller hvad? Okay, han vader ikke lige ind i den. Der. Okay, jeg rammer kroppen. Oh, Jesus Christ, flyvende knæ! Ja, okay, ja, okay, ja, okay, ja, okay. I skal ikke tænke på det, ja, okay. What the fuck? What the fuck? Hvad lavede han? Jeg er åbenbart ikke ved bevidsthed. Han lavede spinning back elbow. Og min næseryg stikker nu ud af nakken af mig. Og jeg får the double machine gun, så han plukker huller i mig. Okay, det var sindssygt, det der. Hvad? Det er den der boom, spinning back elbow. Altså, de der spinning back fist, der, de var bare overalt. Men desværre var det mig, der... Jeg spiste dem alle sammen med dem. Jesus Christ. Oh, det synes jeg, jeg laver sådan en spinning back fist. Så gør han det også. Men han stod som om, den gjorde lidt mere smert. Ray, den her, der er faktisk klar på en rematch. Hvis han er... Altså, han må være klar. Han har lige fået et win, ikke? Han må være klar på rematchen. Opponent quit? Han havde... Okay. Jeg giver dig på, han har tabt 10 kampe i streg ham der. Og så får han et win, og så er han bare sådan lidt... Jeg stopper, mens line er god. Alright, here we go again. Det er lightweight den her gang. Khabib, nummer. Hvad med Conor McGregor? Er han egentlig med i spillet? Altså, jeg ved godt, han ikke lige er sådan super duper aktiv og sådan noget længere, men... Det burde han jo egentlig være. Conor McGregor nede ved M, ikke? McGregski. Det må han da være i. McGregor, han er lige der. 4 stjerner, og altså ikke lige så mange stjerner som Charles Oliveira, som er jiu-jitsu-ekspert. Men Conor ikke også. Han kan noget. Han er level 20. Han er noget højere end mig. Han venter simpelthen jeg, til jeg trykker ready, fordi ellers så... Han er sådan tryhard. Jeg kan allerede mærke nu, hvordan vi taber. Jeg har taget en dårligere fighter end ham. Og han er sådan en... Jamen, jeg vil lige se, hvorfor du tager, fordi så hvis du tager en, der kan det, så vil jeg kun spille med ham. Okay, hvor er... Suck my ballsack, siger jeg til ham. Jeg siger... What? til ham. Og så laver jeg en confident pose her. Jeg kysser... Jeg sagde confident, du behøver ikke at puste ham luftkys. Det er det mindste mandlige, du kan gøre, hvad? Alright. Han sparker. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg smider ham i en clinch her. Jeg æder lige en fodsål. Det er rigtig lækkert. Okay, ja. Jeg er nede her. Jeg ved faktisk ikke, hvordan man tjekker leg kicks. Okay. Jeg kan ikke huske, hvordan man tjekker leg kicks. Kæft en tryhard. Jeg kan ikke huske det. Kan man time out? Shit. Report abuse? Okay, okay. Ja. Han får nogle knæ i hovedet her. Det er rigtig lækkert. Hans ansigt har det ikke for godt. Han kan ikke komme ud af den. Okay, jeg fik eddermame meget skade på hans ansigt der. Det var for sindssygt. Han blev bare ved med de der leg kicks der. Au. Altså, han smadrede bare mit ben, men jeg bliver aldrig balletdanser efter det her. Ej, nej, mit ben, jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke gå. Og connection er mere... Connection, den hænger dårligere sammen end min begænger. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal tjekke dem. Hvordan tjekker man leg kicks? Jeg ved det ikke. Ja, mit ben er brækket. Så McGregor... Ja, yes, okay. Okay, det er faktisk sindssygt. Ej, det er faktisk ulækkert. Så ligesom i virkeligheden. Så ligesom i virkeligheden, dengang McGregor, han tabte. Der brækkede han jo anklen, eller hvad fanden var det. Han sender simpelthen en besked til mig her, om at han afsluttede mig, ligesom McGregor, han blev afsluttet i virkeligheden med, at han brækkede benet, skråstreg anklen.
Det er faktisk rigtig ubehageligt. Nej, der skal ikke nogen rematch. Du kan fucking... Nej, du kan fandme glemme det. Jo, hvis jeg fandt ud af, hvordan man tjekker leg kick, så kan vi godt gøre det. How to... check leg kicks UFC 4. Jeg ved, at man kan. Når din opponent, han kaster et leg kick, så skal du holde RT plus LT. Og det giver skade til ham. Og det kan faktisk afslutte kampen, hvis du tjekker nok leg kicks. Se, det er det, jeg mener. Og det var det eneste, jeg skulle vide, fordi han... Jeg vidste, han var sådan en sweaty tryhard, sådan en. Han var sådan en, han ville ikke have det sjovt. Han ville bare gøre det samme og det samme og det samme. Og prøve at se, hvor mange wins han kunne få ved at gøre det. Jeg vidste bare, han var sådan en type. Vi skal lige have commentary væk igen. Det var, fordi jeg havde lige slået musikken fra. Og så var commentaryen poppet op igen, så den skal vi lige have væk. Jeg vidste bare allerede, dengang vi gik ind i kampen. Han var bare sådan en... Jamen, hvis du vælger ham, så vælger jeg ham, og jeg venter, fordi jeg vil kun spille med ham, hvis du spiller ham. Og så det eneste, han gjorde, det var bare at smide leg kicks. Jeg vidste bare. Nogle gange kender jeg bare de ting her. Jeg vidste bare. Og det værste er, jeg ville faktisk rigtig gerne... Jeg burde faktisk have taget rematchen. Jeg burde bare have trykket. Ja, det kan vi godt. Fordi at... Så kunne jeg godt nå at google... ikke invite, jeg skal bare online. For så kunne jeg godt have noget at google, du ved, hvordan tjekker man leg kicks. Nu ved jeg, hvordan man gør det. Jeg vil faktisk rigtig gerne spille mod ham igen. Jeg tror ikke engang, han er ret god. Men shit, der kan man bare se, hvis man bliver ved med at target en body part, og man ikke gør noget ved det, så er du bare GG. Altså, så flækker han benet på dig. Det er simpelthen flyweight. Åh, sej creator fighter, du har der. Jeg kender ikke nogen i den her vægtklasse. Overhovedet. Demetrius Mighty Mouse Johnson, ham kender jeg. Han er ret vild. Han har været den bedste pound for pound fighter i verden, mener jeg. Alright. Fedt. Lad os prøve det. Så det er nogle bitte hurtige nogle flyweight. Okay. Lad os gøre det. Nu ved jeg, hvordan man tjekker leg kick. Så hvis han prøver på sådan et eller andet cheese igen. Nu er det selvfølgelig ikke lige den samme. Hvor fanden er vi i et cirkus? Good fight. Ja, det kan vi da godt sige. Good fight. Ja, kom bare. Vi fighter et eller andet cirkus her. Jeg ved ikke, hvordan man toucher gloves, så lad være med det. Det mister du vist, hva'? Pas på dit hoved! Hvad er det for en... Creator fighter, du har gang i der. Okay, knæ, ja. Au, for helvede. Vil du stoppe dit lort, mand? Fix dit lort! Prøv lidt der. Au, for helvede. Han begynder også at sparke efter benen nu. Det gider vi slet ikke, det pis. Au, han går i maven af mig igen. Op, vi går i maven af ham. Okay. Au. Jeg tror faktisk, vi skal virkelig til at beskytte vores krop her. For han er hård ved den. Okay, og så kommer sparket til bodyen lige om lidt. Går jeg ud fra. Han begynder faktisk at gå lidt mere hoved nu. Kan jeg se? Der kommer knæet igen til kroppen. Vi begynder bare at exchange med ham her. Jeg ved ikke, om det er det smarteste i hele verden. Au, der kommer det igen knæet til kroppen. Vi laver et stort spark til kroppen. Igen. De der knæ til kroppen, de gør altså nas på mig. Rammer en nice uppercut. Nej, vi mister sparket. Han er god, ham her. Eller det ved jeg ikke. Han er i hvert fald bedre end mig. Okay, rammer ham der i hvert fald der. Han har ikke særlig god kicks, ham her, synes jeg. Jeg struggler lidt med kicksene. Det gør jeg altså. Rammer ham igen der, men det er ikke... rammer ham med en uppercut der. Rammer ham i mellemgulvet der. Uppercutten igen. Rammer ham igen med sparket. Vi sparker bare lidt efter hinanden her. Rammer ham igen. Tjekker ham. Rammer ham flere gange. Uppercutten. Han går efter flyvende knæ.
Jeg tror, han blokker body nu. Vi bliver nødt til at gå efter hovedet lige om lidt, fordi han blokker body! Der kommer overheaden. 56 minutter, eller 56 minutter, det vil være lang tid at fight. Okay, kom bare. Ah, jeg går direkte ind i spark, der det gør Ness. Der er god overhead. Rammer ham. What? Jeg ramskom sgu da i bodyen. Hvordan kunne det der slag gå ind? Det fatter ikke. Jeg synes også, han ser lidt stor ud til at være i den her vægtklasse. Eller er det bare mig? Rammer ham. Flyvende knæ. Rammer ham igen. Nå, vi skal passe lidt på her. Okay. Han er bedre end mig, men vi har en chance. Men de der knæ der, de smadrer godt nok mit, min krop. Min krop er helt fra den her. Altså, jeg er helt rød i kroppen. De der knæ, de begynder altså virkelig at tage noget effekt. Jeg begynder at være lidt... Okay. Han fyrer godt nok bare alt af her, det er i orden. Vi kan godt gå ind og lige exchange lidt blows, hvis der er klar. Der kommer knæet igen. Der kommer min uppercut. Der kommer spark. Der kommer uppercut igen. Rammer ham igen. Rammer ham i body. Au, kæmpe spark for ham. Åh, han tjekker mig endelig. Endelig lykkes det ham at rock mig. Og vi er lidt ude i hampen her. Vi gør alt, hvad vi kan for at komme tilbage her. Og han... Vi rammer ham med en overhead, men ryger selv ned. Og han taunter os. Hvor er han sindssyg nu. Nu går han da helt apeshit. Ej, vi er nede igen. Vores stamina er helt færdig. Han beder os om at komme op igen. Ej, og vi takker nok imod rigtig meget skade. Vi er helt færdige her. Vi kan ikke gøre noget. Vi har ikke mere stamina. Og alle de der knæ i mausen, er, de har endelig... De har endelig virkelig bare gjort sit indtryk. Og vi er helt fra den her. Han beder os om at komme op igen. Ej, nej. Vi beder til Gud og alle mulige nu om at... Ej, det er helt... Han beder os om at komme op hver gang, vi ryger ned nu. Vi kan ikke engang gøre noget her. Vi takker faktisk på ham der. Han var bare... Han begyndte at lege med os til sidst. Jeg kunne godt mærke, at han var bedre. Men hold da op, hvor havde han det sjovt til sidst der. Han havde det lidt for sjovt til sidst der. Tag det, win, tag det. Jeg behøver ikke at blive til afslutningen. Du havde faktisk afsluttet mig 10 gange. Men hver gang han fik mig ned, så var han bare sådan lidt, nej, kom op igen. Lad mig lige slå lidt mere på dit ansigt. Og jeg tror, vi skal vende os til, at det bliver jo sådan lidt et gennemgående tema. Og Conor McGregor i den her vægtklasse er bedre. Sejt. Altså, det bliver jo et gennemgående tema, tænker jeg, online. At folk, de er jo bare bedre end mig. Jeg er jo ikke god til det. Så vi kommer til at få nogle på hovedet. Og det er også fair nok. Her igen, han er level 34, ham der. Altså folk, der stadigvæk sidder og spiller UFC 4, det er jo ved at være, altså, godt stykke tid siden det udkom. Dem, der stadigvæk spiller det, det er jo ofte sådan nogle, der har også spillet det siden release. Og de er bare vanvittige. Vi laver The Notorious der. Yeah, boy. Vi kommer til at få så mange hook her, det ved jeg bare allerede nu. Sådan er det jo. Vi exchanger lige nogle blows her. Okay. Jeg går ind med et spark, der overhovedet ikke rammer. Han bliver ved med at attack low. Nej, og så går han hovedet lige, når jeg freaking... Jeg prøvede lige at blokke de der lortes lows kick, han bliver ved med at have. Ej, han rammer mit ben lige, når jeg skal til at sparke højt. Og så kommer der lag. Der rammer vi med uppercutten. Vi får straffet ham okay her. Det var helt sindssygt, det der jo. Jeg rammer ham igen. Rammer ham i kroppen. Altså kæft, vi rammer ham altså. Udmærket her. Han ved godt, at vi går efter det hoved der. Vi skal gå lidt mere efter bodyen, tror jeg. Der. Ej, nej. Han er jo... Han er virkelig ramt. Der får vi kæmpe spark i kroppen. Det gør han også. Vi rammer ham igen. Jeg glæder mig så til at sætte det der spark, vi ramte ham med i slow motion. Det var virkelig...
Det var altså sindssygt, sagde jeg. Oh, vi rammer ham igen. Og igen. Ej, han rammer os. Desværre. Okay. Rammer ikke. Au, så bliver vi straffet. Han går efter benet igen. Vi går efter bodyen. Ej, hvad? Det var virkelig noget lort, han havde ryggen til der. Så kunne vi slet ikke ramme ham ordentligt. Jeg følte ellers, vi havde gang i et eller andet der. Uha! Vi får ham altså rocket igen. Han tager så meget smerte lige nu, det fatter han jo ikke. Au, vi tager så lige et, vi æder lige et spark i hovedet der. Ikke lige det fedeste. Rammer en body. Igen. Hold kæft, han får meget smerte her, mand. Ej, okay, vi tager os selv en del her. Vi har faktisk næsten ikke mere stamina her. Rammer ham igen. Vi skal passe lidt på her. Og igen rammer vi ham. Men vi har næsten ikke mere stamina tilbage, godt nok. Okay, han er foran, fordi jeg er bagud på stamina. Men det der... med hælen der, mand. Kæft, det var sygt. Spinkicket med hælen der. Bang. Det var sådan, kampen startede. Og det var som om, vi satte lige sådan lidt... vi satte lidt tonen sådan. Ej, du skal ikke bare tro, du kan gennemsmadre mig. Jeg kan ikke godt ramme med lidt heldige ting her, hister her. Men han er foran på stamina. Vi er simpelthen træt. Vi har brugt rigtig meget stamina, men shit, vi har også scoret nogle gode slag på ham. Han bliver med at gå til benene her, giver mening. Det gør vi også. Altså, det er bare sådan noget, det vinder man på i længden. Det der med at gå i benene. Okay, han er rocked, men han slår simpelthen tilbage. Rammer ham igen her i kroppen. Au. Au, hvad fanden sker der her? Så slå sgu da. Jeg prøvede at slå. Der. Jeg synes, der er lidt lag her. Kan det passe? Au, han rammer mit ben. Mit ben har det ikke godt nu. Mit ben har det simpelthen ikke godt nu her. Mit ben har det ikke godt. Ej, igen. Og så går han efter hovedet lige, når jeg tjekker benet. Jeg prøver at tjekke de der leg kicks der. Det går ikke sådan super godt. Det er så mega... Altså skræmmende, og så blokerer lavt, fordi det åbner jo ens ansigt bare sådan vidt åbent. Ej, igen rammer han mit ben. Au, vi kan næsten ikke stå på vores ben her. Nå, lige nøjagtigt, jeg blokker den der. Der kommer de flyvende knæ! Han går igen i benene. Vi rammer hans mave, men jeg kan ikke stå på mine ben. Mit ben er ved at flække igen nu. Det er som om, de bare har regnet den ud imod Connor, og det er bare at gå efter benene. Jeg tjekker det her low kick nu. Ja, så rammer han mig i hovedet. Der prøvede jeg virkelig at tjekke imod low kicket, fordi at jeg prøver at tjekke de der low kicks, og så rammer han mig bare lige i ansigtet, og nu er jeg færdig. Nu kan jeg ikke mere. Jeg kan ingenting gøre her. Jeg kan ingenting gøre nu. Han har ramt mig så meget på det ben. Hvorfor er det, de gør det mod stakkels Connor? Stakkels Conor McGregor. Han skal bare genopleve den der skæbnesvanger Marits aften, hvor han fik brækket sin ankel eller ben eller hvad det var. Så det der er virkelig skræmmende ved at... Nu ved jeg godt, jeg gjorde det for sent, men det der er virkelig skræmmende ved at tjekke low kicks, det er, at hvis du blokerer lavt for at prøve at stoppe de der spark, der brækker dit ben, så du kan kun blokere højt eller lavt. Og hvis du blokerer lavt, så er dit hoved udsat. Og ofte så blokerer man hovedet, sådan at der ikke kommer et eller andet vanvittigt knockout spark i hovedet. Så lige snart du blokerer lavt, så er dit hoved jo bare åben. Altså han kan lave et roundhouse spinning kick, et flying knee, et hookslag. Du er fuldstændig åben. Hvorfor featherweight igen? Jeg vil altså gerne fight mod nogle af de store heavyweights. Han bruger sådan 5-stjernet, den bedste i spillet nærmest, Max Holloway. Tryharder. Lad mig gætte,
han går efter, at jeg skal brække benet igen. Lad os lige være lidt mere opmærksom på de der leg kicks der. Men det er lidt... Jeg tror ikke, det er for svært at reagere, også bare fordi, at det er ikke hurtigt nok til. Slet ikke, når der også er lidt lag online. Så man skal sådan lidt forvente, at han gør det, men det er bare virkelig svært. Men jeg vil faktisk lige sige, ham der duden, det var en god kamp. Fordi ja, han var langt højere level end mig. Ham er han endnu højere level end mig. Level 30 eller noget. Men vi havde ham ned flere gange. Flere gange. Og jeg vil faktisk sige, hvis ikke han passede lidt på, så kunne vi godt have haft ham. Vi havde ham ned flere gange. Flere gange. Ja, der kommer leg kicksen allerede igen. Han er allerede startet med leg kicksene. Ja, der kommer leg kicksene. Han er allerede startet med leg kicksene. Vi går selv efter leg kicksene her. Det kan være, at vi også bare bliver nødt til at udforske de der leg kicks lidt mere. At det bare sådan er måden at gøre det på. De der kombinationer. Bum, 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 ben. Og der tjekkede vi. Jeg tror, hvis vi tjekkede leg kick der. Og der. Okay, okay. Bedste fighter i spillet, eller hvad så? Okay, helt sikkert. Vi prøver at tjekke de der leg kicks. Den her gang ramte han. Så er det vores tur. Han blokker højt. Rammer ham i maven. Tjekker leg kicket. Prøv i hvert fald. Rammer ham i ansigt. Rammer ham i body. Han sætter mig ned igen nu. Nej, han rammer os, når vi snorer. Lige da vi snorer, det er altså ikke gode tider for os. Men vi rammer nogle kæmpe på ham også, men der bliver vi knock-outet med one punch. Vi får ikke engang muligheden for at komme op igen. Han knock-outer os bare. Prøv lige at se ham, McGregor. Det her, det er ikke overstået. Vi har unfinished business, okay? Det kan godt være, du er bedre end mig. Det kan godt være, du er bedre end mig, men vi har unfinished business. Vi har unfinished business, okay? Kan du forstå denne? Kan du fatte denne? Vi har unfinished business. Kan du fatte denne? Kan du fatte denne? Vi har unfinished business. Baby. Okay, jeg tager godt rigtig meget imod alt muligt her. Kom bare, gå. Okay, ikke... Okay, måske vi ikke skulle have taget den her. Måske jeg skulle aldrig have taget den her, faktisk. Jeg skal blive nødt til at finde et eller andet vanvittigt spark, jeg kan ramme ham med. Et eller andet sindssygt. Jeg bliver nødt til... Ej, men jeg tanker jo alle de der slag. Ah, men han smadrer mig. Jeg skulle aldrig have taget den her. Nej. Hvem havde troet det? Det betaler sig åbenbart ikke at tage en rematch med en level 32. Nå, han er level 19, i det mindste tættere på mine 3 levels. Vi får endelig lov til at køre heavyweight imod Action Bronson, verdens mindste mand. Skal vi tage champion John Jones? Eller skal vi tage ordentlig møgsvin Brock Lesnar? Hvad med Overeem kickboxeren? Han er altså også vild. Jeg er med noget størrelse på ham her. Lille bitte Action Bronson, lad os se hvad han kan. Han er jo rapper, musiker. Han har fået sin egen avatar her i. Hasbulla her også. Er det ikke sindssygt? Alright. Så han har i hvert fald fået sådan nogle masker og clothing, man kan give sig selv, så man ligner ham. Hvad er det her for et sted, vi skal fight? Hvorfor er det sådan et shady sted? Er det sådan en Mortal Kombat arena, det her? Det glæder mig ikke til der. Oh my god. Okay. Ja. Super. Det er simpelthen blodsport arenaen. Okay, sygt nok. Ej, og vi går simpelthen på sand. Hvor er det sindssygt. Jeg håber ikke, han er god ham der. Han blokkede maven. Han reagerede til den. Hvordan kan du det? Han reagerede til, at jeg sparkede i maven. Det var jo sindssygt. Var det bare heldigt, eller hvad? Eller er han bare sådan godlike? Jeg ved det ikke. Jeg er allerede bange i hvert fald. Rammer ham lige i skalle. Lydeffekterne er der.
Rammer ham der også. Vi skal passe lidt på med, hvad vi har gang i her. Nu begynder han at back us down. Han går efter kroppen. Holy ball. Hvor hårdt slår du lige? Hvad er det for nogle lydeffekter? Hvor hårdt slår du? Rammer ham i maven. Lige i mausen. I mausen. Lydeffekterne. Åh! Oh. Åh, oh, shit! Han går efter Buddy! Oj, vi er ramt, vi er ramt, vi er meget ramt, vi er meget ramt. Det er ikke godt der. Hvad sker der? Gå væk fra mig! Han rammer igen. Jamen, vi er ramt igen her. Vi gør, hvad vi kan. Jamen, vi er helt bollet ind i hjørnet her. Jamen, hans... Jamen, vores krop er helt... Jamen, det her, det skal aldrig sådan ud. Nej, stop optagelsen. Så jeg tror, det der, det var sådan en... Altså, jeg søger jo bare på any fights, any rules, any venues, any alt muligt. Jeg tror, det der, det var sådan en særlig en, hvor at man tager ekstra skade. Han er level 80 om der. Nej, tak. Jeg tror, det var sådan en speciel en, hvor man tog ekstra skade i den der blodsport arena der, hvilket er sygt nok. Ret vildt, at man faktisk får lov til at gå tilbage, når man går ind i en kamp. Hvilket er sådan lidt, du ved, så finder man en kamp. Men igen, det er bare quick game, så man kan lynhurtigt komme ind i en kamp. Så nu fandt jeg en level 7'er, som i det mindste ikke er sådan oceaner foran mig. Det er bare, det er lidt sjovere, hvis jeg har en chance i hvert fald. Jeg kunne bare tænke mig bare sådan en chance. Hvem er vi ude i her? Eddie Alvarez måske? Kickboxer? Er det ham, vi er ude i? Det kunne jeg egentlig godt tænke mig. Der er også Khabib. Wrestler. Jeg gider bare ikke wrestle. Jeg vil hellere bare strike og slå og smadre. Det synes jeg klart er det sjovere. Dustin Poirier. Kickboxer. Lad os tage den. Vi spiller mod hans created fighter. Vi burde faktisk lige gå ind i settings. Lige sådan tjekke nogle af combosene. Kigge nogle af de sådan specielle spark og slag og sådan noget. For jeg kan godt mærke, at jeg mangler nogle af de der sådan... De der Superman punches og de der helt crazy ting. Ja. Lad os prøve at se, hvad der sker. Nu spiller vi Dustin Poirier, ham der rent faktisk... Det var ham, der stoppede Conor McGregor, var det ikke det? Okay. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Okay, han starter med bare at smadre mig low. Jeg kan lide det. Vi starter med at lige give ham en tilbage, så står der 1-1. Hvad så? Hvad så? Vi går efter hovedet her. Rammer, ikke? Går efter hovedet igen her, rammer, ikke? Han går efter dobbelt krop. Vi går efter krop. Roller lige efter hovedet. Går efter kroppen. Okay, ja. Så den her 1-2 spark til benet, den plejer altid at være god. Vi mærker lige hinanden lidt ud her i processen. Jeg rammer ikke. Han går efter krop. 1-2 ben. Og jeg får ikke lige ført igennem med benet der, så vi får et ordentligt knæ i mausen. Okay. Lad os se, hvad vi kan her. Vi føler hinanden lidt ud. Han er helt oppe af caget her. Vi går efter 1-2 ben. Misser lige nøjagtigt den der. 1-2 ben. Eller bare 1 ben. Oh, mein klein Bein. 1-2 ben. Ja. Okay. Han er meget defensiv. Okay. Det er i orden. Meget defensiv. Vi går ind her. Rammer ikke en skid. Han er helt tilbage. Altså, jeg kan slet ikke komme ind til ham. Han er helt oppe af muren. Jeg rammer ham der. Han går igen efter knæet. Vi går efter mausen. Sætter ham ned. Giver ham nogle knæ her. Rigtig lækkert faktisk. Får nogle gode spark og slag ind på ham der. Går efter 1-2 ben måske. Rammer ingenting af dem. 1-2 ben. Klassikeren. Den er der rigtig mange. Åh! Oh, perfekt timet spinning. Roundhouse kick. Jeg er i problemer. Jeg er i instant problemer her. Okay. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg føler den her. Altså, det er lidt langsommere. Fanger hans ben. What's up? Det var faktisk ret nice. Han går efter de store spark igen. Vi får straffet ham lidt for det. Går ind. Okay, han tager et kæmpe knæ der. Okay. Hvad så? Han mister den der. Rammer ham godt. Hvis vi kan straffe ham lige efter, han laver de der kæmpe... Det er som om de der roundhouse-sving der. Dem kan han rigtig godt lide. 1-2 ben. Maven. Den der, det synes jeg absolut, du skal trække dig lidt tilbage på, fordi du er hurt. Du er hurt. Nej! Jeg ramte ham lige nok, og så får han mig i ansigtet.
Jeg ramte ham lige nøjagtigt, ikke? Ej, vi går nok. Derfor vi går nok rigtig mange, meget straf. Ej, det er noget skidt der. Okay. Vi er meget presset her. Ikke så meget stamina. Det er gået lidt frem og tilbage, synes jeg. Det har været lidt begge veje. Igen i maven der. Skal vi prøve et eller andet sindssygt her til sidst? Nej. Wow. Jeg troede, jeg var out of range på den sidste der. Jeg troede... Ej. Nice, good fight. Ja, enig. Enig, det er faktisk en rigtig god fight. Rigtig god fight, faktisk. Jeg synes, den er meget lige. Han er også level 7, jeg er level 3, så det er sådan lidt mere, vi... Han har ikke sådan meget mere erfaring end mig, det er ret cool. Det er selvfølgelig ikke til at vide, hvor meget man har spillet. Han går direkte efter kroppen her. Det gør jeg også, han blokerer. Det er frække sager. Jeg tør bare ikke rigtig blive ved med at blokere mod krop, fordi at... Jeg ved bare, at de der spinning roundhouses mod ansigtet, han laver, hvis de rammer mig, altså jeg bliver bare sat ned med det samme. Men han er blevet meget god til at blokere krop, når jeg sparker. Og så går jeg efter ansigtet lige præcis, Johnny. Det er lige nøjagtigt det. Han er blevet så vant til at blokere kroppen. Så det skal vi vende ham af med nu. Han er blevet så vant til at blokere body, at nu skal vi smide sparken lidt imod hovedet. Mixe det op en gang med ham. Der! Nemlig hovedet. Det er det helt rigtige, jeg gør her. Og vi laver begge to et kick. Hans, der rammer lidt bedre end mit gør. Der kommer hans head kick. Så kommer mit body kick. Hvad gør vi så? Han går ind på kroppen. Giver mening. Jeg laver en kæmpe overhead, der ikke rammer noget som helst. Så kommer kroppen. Kommer en overhead her. Rammer ingenting. Går lidt tilbage igen. Så tror jeg faktisk, jeg går finde på at komme med et headkick her. Ja, headkick. Får ham lige til at blokere kroppen en gang mere. Ej. Jeg var ikke tæt nok på. Jeg går efter hovedet nu, det mener jeg. Ej. Hvordan kunne den ikke ramme? Der! Kæmpe, kæmpe counter. Og så body. Jeg har bare ingen reach med den her med den bitte mand her. Okay. Kæmpe knæ her, kæmpe knæ. Hvad så? Ah, jeg har ingen reach, man. Jeg har no reach whatsoever. No reach. Okay. Rammer body igen. Gode kombinationer. Og body igen. Og han ind og sparker her, så counter vi. Jeg tror, der kommer stor spark nu, så counter vi. Der kommer sparket. Counter. Jeg begynder at lidt sådan at regne ham ud nu, synes jeg. Der går jeg for tæt på. Der fik jeg absolut ikke counter. Jeg gik for tæt på. Jeg gik simpelthen for tæt på. Vi står sådan lidt og danser omkring hinanden her. Han har mere stamina end mig dog. Han har noget mere stamina end mig. Den er farlig, my guy. Jeg straffer ham for sindssygt. Ej, jeg har helt regnet ham ud her. Det var så sindssygt, det der. Så jeg rammer ham en gang. Jeg kan huske, om det var lavt eller højt. Lad os sige, det var højt, jeg startede med. Og så bagefter rammer jeg ham lavt, og så højt, og så lavt. Og han gættede bare forkert hver gang. Det er jo sådan lidt, altså sten, saks, papir, man lige gætter rigtigt. Og så kommer kroppen. Oh my god, han er presset. God fight, det her. Rigtig god fight. Ej, han rammer mit ben! Mit ben er ved at falde af! Jeg rammer ham i kroppen! Han er ved at dø nu! Ej, jeg går tilbage. Jeg skulle have gået frem. Jeg misser det der spark. Hvad sker der der? Jeg hopper som en frø, jeg ved ikke. Det er eddermame en good fight, det her. Det mener jeg. Eddermame en great fight, det her. Wow. Close one. Virkelig en god fight, det her. Shit, det her er den bedste kamp, jeg har haft online nogensinde, tror jeg. Det er med fedt, det her. Alright. Let's do it. Så vi står begge to her på afstand og tror lidt med spark. Han går tit low. Jeg prøvede faktisk at tjekke det. Men igen, input lag og den slags. Jeg nåede ikke at få det gjort. Jeg mister det der spark. Helt skrækkelig timing. Han har mig lidt ind imod muren, hvis jeg skal til at passe lidt på. Brænder det der spark, og så går han lavt igen. Vi går lavt. Jeg skal virkelig til at satse. Jeg bliver nødt til at satse på og simpelthen at blokke low. Og så går han nemlig mod hovedet. Kan I se det? Det er det, der er pisse farligt. Så kommer headkicket, når jeg endelig blokker low.
Jeg synes, jeg havde regnet ham lidt ud, men nu... prøv at se, total strikes landed 71 til mig. Jeg er langt foran på slag. Hvilket vil sige, hvis det bliver en decision, så vinder jeg altså. Det skulle jeg gerne. Au, mit ben. Mit ben har det ikke godt. Og jeg kan. Jeg fanger hans ben. Der kommer headkicket, jeg vidste. Ej, så catcher han mit ben. Okay. Altså, jeg er godt nok lidt bange for ham her, det må jeg sige. Åh, der kommer godt spark der. Kommer hans leg kick så nu? Nu kommer hans leg kick, jeg kan mærke det. Ja, det gør det. Og så blokker han selv lavt. Hvor er det fantastisk. Måske næste gang hans leg kick kommer, at vi skal gå ind højt. Der! Nemlig, og så kroppen. Nej, han fanger mig. Nu kommer leg kicket, jeg ved det. Nu kommer leg kicket. Ja, der kom det. Åh, oh, lige nyeren! Han kunne ikke holde til flere spark. Hvor er det sindssygt, og der får vi den. Det var sygt. Jeg har ham i vejret af begejstring. Han kunne simpelthen ikke tåle flere af de der kæmpe spark i nyeren. Dem der bang. Han kunne ikke holde sig stående til sidst. Vi havde straffet hans mave så meget. Bang. Så kunne han bare ikke blive på benene, så var han bare over det. Det var virkelig sygt det der, mand. Bang. Og så vinder vi vores første game her. Jeg ved, at jeg har fået 100 XP per... wow, han quittede simpelthen med det samme. No rematch. Nå, sygt nok. Jeg tænker faktisk måske den her gang, om vi... Nej, ikke invite. Hvad fanden er det for noget? Er det, hvis man inviterer en ven eller sådan noget? Jeg tænker, quick fight. Men i stedet for bare at godtage alt, og så bare finde en kamp instantly. Hvordan gør man det? My rank. Nej, L. Open settings. At der vil jeg faktisk gerne gå herind og så sige, hvordan gør jeg det? Jeg kan godt tænke mig også at sige weight class, nemlig. At der vil vi gerne have alt det her. Så tager vi alle dem her af. Og så bare heavyweight. Jeg synes heavyweight er grineren. Så nu har vi alle sådan, alle rules, alle venues, alle sådan typer af ting, man kan modificere spillet med og sådan noget. Men det skal være heavyweight. Wow, en level 1'er. Han går direkte til The Overeem. Okay, det skal vi... Ej, han er godt nok en 5-stjernet mofo, ham der Overeem. Skal vi tage John Jones bare for at prøve at kunne gøre et eller andet mod ham. Han er også selv en kickboxer. Så det er kickboxer mod kickboxer. John Jones, han er forsvarende champ. Overeem er en legende. Legende. Han blev, jeg mener dog, bæltet blev taget fra ham i heavyweight, dengang han var champ over Overeem, på grund af han juicede lidt for meget op. Og det var ikke de juices, der man kan få ned ved John the Juice. Det var noget andet juice, han havde drukket lidt for meget. Han havde vist sprøjtet det faktisk. Level 1. Lad os håbe, at han er lige så erfaringsløs som mig. Alright, jamen good fight, my guy. Let's go. Legendarisk kamp. Prøv at se, tænk at se den her i virkeligheden. John Jones mod Overeem. Hvad gør han? Han står stille. Gør ikke så meget. Okay. Jeg går mod kroppen med det samme her, tænker jeg. Fordi man blokker bare ofte som udgangspunkt højt. Så jeg tænker, jeg bare går mod kroppen her. Og den går rent hjem. Han rammer med et par, eller prøver at ramme med et par store fists. Jeg går mod kroppen igen. Nej! Den rammer jeg lige nøjagtigt ikke. Det er rigtig skidt. Hvad gør vi her? Oh, han blokker kroppen nu. Det er perfekt. Så prøver vi at sætte headkicket op. Den havde han set komme. Vi blokker krop. Han brænder med den her, blokker. Rammer ham igen i kroppen. Rammer ham igen i kroppen. Og det er som om, vi bare helt piller hans strategi fra hinanden her. Og så går vi headkicket. Nej, det var ellers frækt sådan lige en masse bodies. Og så til sidst head. Hvad så? Er du på at blokke? Jeg sværger, jeg mærkede hans næsehår. Så tæt var vi på med den der fod der. Ej. Ja, der bliver straffet. Au. Ja, der bliver straffet. Det gør jeg. Jeg bløder helt vildt nu, kan jeg se. Jeg bløder helt åndssvagt. Det var ikke godt, det der. Jeg var så tæt på at ramme ham i hovedet. Det var virkelig... Altså, det er også big risk, når man laver de der kæmpe spark der. Au, han går på kroppen. Og han rammer mig i ansigtet. Men han bruger al sin stamina her. Han er udkørt. Det skal han passe lidt på med. Hvad gør vi her? Jeg tror, han går body igen her. Jeg tror, der kommer body kick, og så skal vi bare counter. Der kommer body kick nu, tror jeg. Det gjorde det overhovedet ikke. Han går bare direkte til næverne. Ja.
Hvad så? Han kommer ind igen her. Lad os se. Nu går han. Om det er næverne, han kommer ind med igen. Det er det. Nej, jeg prøvede at lave et bodykick. Men han fanger mig lige nok med hans enorme rækkevidde. Åh! Oh! Det gjorde man nælder det der. Og så kommer bodykicket igen. Og han tæver mig for sindssygt. Han går ind her. Brænder det der bodykick for sindssygt. Hans kæmpe fist, mand. Det er en skræmmende dude at fight mod ham her. Nej! Der kan jeg så godt være sådan lidt, hvordan får hans spark prioritet over mit spark? Men anyways, vi får et knockdown lige efter hans knockdown. Eller ikke knockdown, men et... Vi rockede ham, som det hedder. Hvor man bliver sådan lidt wobbly. God kamp, der. Jeg går efter den. Ej, hvad? Hvordan fanden ramte den ikke, mand? Kommer bodykicket her? Jeg blokker body. Okay. Jeg tror, jeg går efter hovedet her. Ja. Okay, nice. Åh. Oh, hans stamina er faktisk virkelig lav her. Vi skal ramme ham, når han går ind, og så laver han for mange slag. Hans stamina bliver kørt sådan helt low. Kommer bodykicket igen. Det har han brugt mange gange. Jeg går lige nøjagtigt ud af range af det. Hans stamina er low her. Rigtig lækker sager her. Går vi bare på ham igen her? Jeg tror ikke, vi holder offensivt. Åh! Oh, kæmpe hook! Ej, det er helt skidt det her. Det er helt skidt det her. Vi sidder ned her. Helt skidt afslutning. Ej, det er så heldigt, at han lige rammer lige før vores spark connector. Altså, det er en god fight, men det er til hans fordel. Lad os lige prøve at se stamina her. Hvor er vi på stamina? Jeg har faktisk mere stamina end ham. Og det er nok, fordi jeg ramte ham med de der store body kicks. Min stamina er over hans 100. Altså, hvad sker der her? Altså, vi har altså sådan okay reach, hvis bare vi... Måske vi skal udnytte jabbet lidt mere her. Au. Okay. Eller også bare tage imod alle de der tæv, han giver os. Åh! Oh! Insta knockout! Hans kæmpe store fist. Okay, good fight. Men jeg føler absolut ikke. Jeg føler faktisk ikke, han er bedre end mig. Jeg føler, han slår hårdere, men og at jeg ikke har udnyttet min reach. Jeg føler ikke, jeg vil stå alt for tæt og bare boxe. Jeg føler, jeg vil have en bedre strategi end ham. Og ikke tæt på at boxe. Please rematch mig. Jeg føler faktisk, jeg er bedre end dig. Det føler jeg. Jeg føler, du havde nogle big hits, som... Du ikke nødvendigvis skulle have ramt. Og jeg igen... Han er garanteret bare en af dem der bare har tabt en milliard gange. Og så når han får et win, så er han bare sådan lidt... I'm out of here. Øv, for jeg synes faktisk, vi havde noget... Vi havde et bond der. Vi havde en connection. Jeg føler virkelig, hvis vi havde taget en til, så havde jeg haft ham der. Det føler jeg virkelig. Mit stamina var meget højere end ham. Han var kørt helt træt. Eller ikke helt træt, men han var i hvert fald mere træt. Virkelig ærgerligt. Creator fighter her. Kunne du tænke dig at møde min Brock Lesnar? Nu har jeg også lyst til at have en, der slår pikkehårdt. Pikkehårdt. Altså en, der slår pikkelademand hårdt. Er du klar på det? Han ser godt nok meget ond ud, ham der. Hold da op. Men du skal bare vide, min Brock Lesnar, han slår rigtig hårdt. Good fight, my guy. Okay? Ja, du kan lave alle de dansetrin, du vil. Kom bare. Brock Lesnar, he hits hard. Let's go. Kom bare. Hvad gør du? Hvad er din strategi? Min, det er bare at gå efter dit fede ansigt. Der. Lige der. Okay. Uppercut. Kæmpe body. Okay. Ja. Yeah. Rammer ham. Ej, vi får nok nogen på hovedet her. Får du godt nok nogen på hovedet her, synes jeg. Rammer ham med en uppercut. Ej, han rammer os igen der. Ej, han tæver os. Åh, han taunter os. Han laver gymnastik også nu. Aha. Der afbryder han lige sin gymnastikopvisning. Det giver mening. Ah, det er orden. Det er orden, der kommer op og går den. Han tårnte os. Han er faktisk... Han er lidt en frækker, ham her. Ah, han griber mig. Oh! Okay, super. Åh,
Åh, shit, man. Insta knockout med knæet. Han er bedre. Ud af det her lort, ud af det her lort. Så er vi her igen. Hamill touch gloves. Jeg vil ikke en skid med ham. Det kan jeg lige skal sige. Jeg vil ikke en skid. Jeg vil ikke en skid, mand. Jeg vil ikke en skid. Lige præcis, hvad jeg vil. Not even a tiny poop. Okay, jeg er faktisk allerede tabt her. Der kommer knæet til kroppen. Er det sikkert? Der kommer sparket til kroppen. Bum. Hans kæmpestor. Giv der knæ til min body. Du kan godt fucking stoppe med det. Kan du stoppe med det? Kan du stoppe med det? Jeg vil ikke finde... Der kommer en stor spark. Bum. Hvad så? Hvad så? Altså, vi står bare trader her. Der er en af os, der kommer til at falde om kul lige om lidt, det mener. Og det er højst sandsynligt mig. Okay, det er første gang, vi har fået en takedown hele dagen. Okay, spændende. Det er første gang i hele dagen, at vi har rent faktisk mødt en, der gerne vil... Det ved jeg ikke lige, hvad det betyder. Hvordan? Hvad sker der? Hvad? Jeg kunne slet ikke få lov til at... Hvad? Jeg kunne godt tænke mig bare at rejse mig. Er det fordi, det lagger så meget, eller hvad skal det betyde? Hvad? Altså, get up, tak. Det er bare det, jeg gerne vil. Altså, det er dig selv, der startede det her rædselsfulde wrestling game, du har gang i. Så det må du jo selv om, Brock. Det var dig, der startede det. Nej, jeg hader, når jeg... Det er bare, hvis man lige nøjagtigt misser der, så er man bare sygt sårbar bagefter. Ej, hvordan kan jeg ikke ramme bedre med den der? Kom bare. Kom bare. Okay. Han er sur. Det er han fandme. Han er sur. Der kommer op på konden. Der kommer op på konden igen. Ej, så brænder vi sparket. Han kommer med kæmpe kontra. Han går ned på os. Han lukker os op igen. Vi har en kæmpe rækkevidde på ham her. Han står og flexer på os. Der kommer knæet igen. Vi rammer ham lige med et par kombinationer. Rammer ham igen. Rammer ham igen! Rammer ham igen! Giver ham et knæ. Rammer ham igen. Rammer ham igen. Vi går nok meget tæt på bordet. Jeg prøver lige at gå lidt ud her. Okay. Åh, han fanger vores ben her. Det er ikke så godt. Åh, han fælder os fuldstændig. Rammer ham igen her. Der kommer knæet i mausen. Det gør ausen. Med et knæ i mausen. Åh! Alright. Jeg synes faktisk, det er en god en, den her. Han får lige en god fight der. Ja. Good fight. Det er orden. Jeg kan lide det. Det er en god fight. Vi rammer lige med en respected der, helt sikkert. Jamen, det var mega lækkert, den du bare lå der ovenpå mig. Det var fandme, det elsker jeg bare. Okay, han dukker sig lige ned, den der. Det er faktisk en god fight. Alright. Noget højere level end mig, men det er de alle sammen jo. Så whatever. De der knæ i kroppen, ikke også? Dem er jeg altså ikke glad for. Og de der hooks til kroppen, dem er jeg heller ikke glad for. Oh, han bløder nu. Han er faktisk lidt en presset mand nu, hvis du spørger mig. Han er en presselad mand, det er han altså. Oh! God kontra frem. Vi exchanger bare en masse... Oh my god! Og så ligger jeg der! One punch, au! Au! Et stort slag, og så var det det. Au. Det var lige da jeg selv skulle til at sparke, så går jeg ind i den der. Og det er smertehelvede. Au. Det er altid de der hårde counters, når man lige skal til at lave noget. Hvis så han rammer mig, lige når man skal til at lave noget, så er det en hard counter. Lad os se, om han kunne tænke sig en rematch. Det kunne han ikke. Jeg synes ellers, det var en god kamp, vi havde gang i. Guys, I har set mig tabe hele dagen. Hvor mange kampe har jeg taget efterhånden? 15? Vundet
Har jeg vundet en af dem? Har jeg vundet en? Åh, var det faktisk sindssygt at tænke på. Jeg tror, jeg har vundet en kamp i dag. Har jeg overhovedet vundet en? Jeg tror, jeg har vundet en. Ham er, han er level 2. Okay. Så skal vi satse på, at vi har en her, som ikke er ekspert i spillet. Ej, jeg føler fandme også, der er mange af dem her, hvor det var sådan, det kunne have gået begge veje, men det går bare sjovt nok aldrig nogensinde min vej. Så det er super. Bliver det her den sidste kamp på dagen, som vi bare vinder? Jeg begynder i hvert fald allerede her med bare at sparke ud i luften, ramme ingenting. Straffer hans ben lidt her. Au, for helvede, vil du stoppe med de der benspark der, de gør så ondt. Au, igen! Okay. Okay, legkicksene, de kommer der bare ind i dag, vis her. Okay. Kommer der legkick igen her, eller hvad? Ja, vi skal lige passe på de der legkicks. Dem er han glad for. Legkicksene, dem er han glad for. Rigtig glad for. Så legkicksene, dem skal vi lige passe en lille smule på. Kæmpe banger, vil han lige få der. Ej, jeg går ind i et legkick, der bare overhovedet ikke gør noget som helst, men okay. Rammer ham med en uppercut der. Det kan da lidt. Rammer ham med et stort knæ der. Rammer ham i kroppen. Rammer ham i kroppen igen. Okay, kom så. Kom så. Den her, den kan vi fandme godt tage, det mener. God slag der, eller god spark. Nej, brænder den der. Det gør os ondt. Okay. Let's go, let's go. Ej, kæmpe lag, kæmpe lag, kæmpe lag. Okay, vi er. Kom bare. Midt i ringen møder vi ham. Han brænder den der. Vi går efter leg kick. Han brænder den der. Vi rammer ikke en skid heller. What the fuck? Jeg sænker min parade lige aller sidste øjeblik. Det var nok det dummeste, jeg går godt. Rammer ham med den der. Checker ham sgu med den der. Røg vi sådan lidt. Prøv lige at gå et andet sted hen. Og fix dit lort. Han blokker low. Det er fandme i orden. Der rammer vi ham. Han laver spinning back. Sygt, vi rocker ham. Og så laver han bare spinning backfist out of nowhere. Rammer ham der. Det er faktisk sygt, når vi rocker ham, og så imens han er rocket omtoget ved at gå ned og hjem, så rammer han også. Der, vi rammer ham kæmpe her, vi rammer ham kæmpe. Kom bare. What is your problem, good sir? Ej, den er ikke god. Okay. Ja, hvad så? Okay, den der rammer godt nok ikke helt. Kommer lige en banger her. Ej, han counter os. Hårdt endda. Spinning backfist. Okay, woo! Tæt. Rigtig tæt. Vi får sat. Okay, men den er ikke tabt overhovedet. Lad os lige prøve at se staminaen. Stamina. Okay, han er mere end mig. Ja, det fanden. Rammer med en kæmpe banger der. Uppercutten. Hvad så? Skal vi til at gå lidt mere body, eller hvad? Det føler lidt. Der. Hvorfor ikke? Vi kan også bare gå body med slag, altså. Det vil heller ikke skade noget. Bare lige gå ind og... Altså, vi er skrækkelige i boxing-gamet. Ja. Au, for helvede, min nosser. Jeg tror ikke, han vil boxe med os, faktisk, hvis vi går sådan helt tæt på ham og bare er modbydelig. Han vil rigtig gerne det der. Ud og have de der spark ind, hvilket vi er skide på. Au, counter også godt nok der. Gør lidt ondt. Der kommer legkicket. Det er vi ikke så interesseret i. Der kommer headkicket. Der kommer legkicket igen. Han er meget interesseret i de der legkicks nu, det giver mening. Ja. Han er vel meget gerne ind og flække de der ben på os nu, det ved vi. Nu kommer legkicket igen, tænker jeg. Kæmpe hit. Ej, han rammer os med knæet. Vi sparker selv. Han rammer desværre lidt bedre, end vi gør. Au, duk, siger det. Ej, nu er vi nede. Nu går det helt galt.
Nu går det helt galt. Han svinger vildt og voldsomt. Der rammer vi ham. På benet. Prøv at counter ham her. Der, boom, kæmpe counter. Ah, han, vores ben er helt færdig her. Vores ben kan nærmest ikke mere her. Ja, det, vi bliver nødt til at tjekke de der leg kicks der. Nej, så kommer headkicket. Hvor er det smart af ham. Lige når vi skal til at tjekke de der leg kicks, så kommer headkicket. Det er klart, det er klart, det er klart. Au. Ja, så kommer leg kicket igen. Vi rammer ham faktisk der. Ej, han fanger os med et flyvende knæ i ansigtet. Ej, de der leg kicks. Jeg kan simpelthen ikke komme forbi dem. Han gør det rigtigt, det gør han. Han straffer de ben der til sidst. Også bare det der med, at... close one her. Rigtig god kamp. Også bare det der med, at når først benene er begyndt at blive fjernet under mig, så bliver jeg nødt til at... så bliver jeg nødt til at blokke lavt. Og så er det, han begynder at komme med de flyvende knæ og sådan noget mod hovedet, fordi han ved, at jeg er tvunget til at blokke lavt. Please rematch mig. Det er, please rematch mig. Jeg har brug for bare lige lidt medgang. Hvorfor vil de aldrig rematch mig, når det er gode kampe? De er altid sådan lidt... Jeg tager lige den her kamp, gennemsmadrer dig, og så skrider jeg. Det her, det bliver den sidste. Det her, det bliver simpelthen den sidste. Okay, Kimbo Slice. Det her, det bliver simpelthen den sidste. Jeg spiller Francis Ngannou, måske den mest hårdslående på hele rosteren. Hvem spiller han? Created Fighter. Okay, en kickboxer, som har rimelig meget reach, ser det ud til. Fair nok. Altså, jeg er klar. Du siger bare til, hvis du vil noget. Jamen, så vælg sgu da en. Vælg nu bare, hvem du vil have test. Jamen, så tag den. Altså, så tag ham, der er champ, selvfølgelig. Altså. Det gjorde ham før os. Nå, se mig. Jeg vælger ham, der altid har bæltet, som har nogle af de bedste stats. Og jeg... Prøv at vælge med hjertet. Okay, you feel me? Vælg med hjertet, i stedet for at vælge med dealeren. Eller... Ej, det giver ikke mening. Jeg ved det ikke. Alright. Den her, den skal jeg simpelthen vinde. Nu må det være. Nu må det være nu. Nu må der ske et eller andet. Jeg kan ikke blive ved med at tabe. Jeg vil ikke have det. Nu optræder vi et cirkus. Der skal jeg gøre min ting. Det er ham, der er idioten. Mod mig. Kom bare. Det bliver lidt svært at se forskel. Fordi vi er black trunks på black trunks. Men jeg er til højre. Og jeg er bare allerede klar her. Bum. Ja. Fuck. Okay, han går helt amok her til start med. Prøv lige straffet ham der. Lækkert. Ja. Prøv i kroppen med ham her. Lækkert. Og får godt nok et ordentligt mother effing knæ der. Oj, rigtig lækkert. Rigtig lækkert. Double kicks der. Oh, au, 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 au. Okay, kan vi lige snakke om det? Jesus Christ, jeg er allerede rocket. Vi er lige gået i gang. Åh, okay, så er han rocket. Hvad så? Ej, det var han faktisk ikke. Han var bare lidt træt. Altså, han laver godt nok de helt store ting, ham der. Det må jeg give ham. Det er de helt store ting, han er ude i. Åh, for satan. Question mark kick alligevel. Straf ham der. Jamen, ham skal jeg vinde over, det mener jeg. Jeg kan ikke tabe til ham her. Jeg kan ikke tabe til ham her, det kan jeg ikke. Han bliver bare ved med at gå ind og ud med de der store spark... Eller jo, spark mod hovedet der. Kommer det igen her? Ja. Det er the big kicks, han prøver at ramme hele tiden. Au. Og jeg har regnet derude. Det er de der big kicks, du prøver at ramme constantly. Så prøv at æde lidt slag i ansigtet her, hvis du har lyst til det. Så siger du bare til. Hvad så? Vil du æde lidt flere slag? Okay, nu har vi ham. Det her, det er et win. Nu sparker han. Og så counter vi, og så er han ned. Han sparker, vi counter sådan ned. Ej, vi får ikke lige hurtigt nok counteret. Og så alligevel! Sparker han igen her med en latterlig counter, så er han der. Så er han fuldstændig ned og ligge her. Kom så ned og tude på botten med dig. Ja, tak. Åh! Sat på plads, ladies and gentlemen. Jotted to the Jesus. Min record er 2 wins
En af dem knockouts. 30 losses. Men man må stadigvæk gerne være glad, når man vinder. Jeg vidste bare, han blev ved med at lave de der high risk spinning kicks. Og så går han ind i en voldsom counter der. Og kæmpe højre for Francis Ngannou. Ubehageligt. Og den her gang, der bliver det ham, der quitter. Han vil ikke have nogen rematch. Nope! Fordi Johnny Titty Jesus, han har egentlig vundet en kamp. Tak for at se videoen. Husk at like. Så dårlig er jeg heller ikke. Ikke vær ond ved mig i kommentarerne.